altså det her er jo et drømmejob for mig. Det er ikke nogen tvivl om. Og jeg glæder mig til at komme tilbage til Aalborg. Jeg glæder mig til at komme tilbage og arbejde med AB. Det her er min egen karriere startet. Og så det her har jeg haft min største sportslige oplevelse. Og så glæder jeg mig til at kunne bruge de kompetencer, som jeg har fået rigtig mange andre steder fra erhvervslivet, og så bruge dem på fodbold. Altså, fodbold er jo mit DNA. Hvor er det til dig? Hvornår har du sidst været egentlig? På stadion? Ja. Ej, det er et stykke tid siden. Jeg var der sidste år, tror jeg. Hej. Det er da hyggeligt. Kommer du og kigger noget kampe eller nu her så, eller hvad? Det kan vel de ved. Jo. Nej. Altså, fordi jeg synes, altså, jeg skal ikke stjæle ret meget opmærksomhed nu. Jeg tænker, fra i dag, når den er færdig, ja. Der kan blive noget liga i aften, tænker jeg, yes. Eller et eller andet. Men ellers så luk ned, indtil du starter igen. Jamen, det var også min egen holdning. Ja. Det første mesterskab, det kan jeg ikke give dig æren for, vel? Jamen, jeg har ikke behov for at træde ud af Lynge Skygge. Jeg synes, det er en kæmpe ære at skulle efterfølge sådan et café. Altså, Lynge har været den mest succesrige sportsdirektør, som der nogensinde har været i AB. Min opgave er ikke at være ny Lynge. Altså, jeg skal være mig, og det er derfor, jeg er blevet ansat. Ja, der vil komme de der med, hvor vi er om 5 år, og har du fået et spillerbudget? Og... I forhold til at afløse Lynge, så ser jeg det som en ære, og som et plus. Det kan jeg oprigtigt sige, at det er en ære, rent faktisk. Men jeg er faktisk sikker på, at Allan har ryggraden til det. Han er forholdsvis stor fyr, jo. Og jeg er sikker på, at han har intelligensen og så videre. Så det, vi skal sikre, det er, at han også får den opbakning, som han skal have. Fordi bliver han bange for sin egen skygge i det job her, som færdig. Ydmyg tilgang. Ja. Drømmejob vil jo heller ikke gøre noget, hvis du siger det. Det er et drømmejob. Altså, det er jo, hver gang jeg har stødt på Lynge de sidste mange år, så har jeg prikket til ham. Ja. Det håber jeg, han får virkelig opbakning og en chance for at vise, hvad han kan. For jeg har stor tiltro til, at det er det helt rigtige valg. Jeg er da spændt. Altså, jeg er vildt spændt, fordi jeg har jo glædet mig ekstremt meget til den her dag. Og jeg er spændt på, hvordan tager de imod mig? Hej. Hvor er vi sidde? Sportschefen, som er Allan Gaarde. Velkommen til dig også, Allan. Tak. Jamen tak, det er noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Det er et drømmejob for mig. Altså, det er helt klart et drømmejob for mig. Lynge er den mest succesrige leder, der har været i AB's historie. Jeg skal ikke konkurrere med Lynge. Det er et drømmejob at få lov til at arbejde med fodbold igen. AB er jo min hjerteklub. Det er her, hvor jeg fik min karriere i gang. Det kan også ske, at jeg ikke står i bar mave nede bag mål, men altså, jeg har samme følelse som ham, der står i bar mave. Kurt, hvad så er der? Det er godt at se dig. Det er et unikt job. Som var simpelthen umuligt for mig at sige nej til. Ses, Niels. Ja, vi snakker. Glæder mig til at arbejde sammen med dig. Ses snart igen. Det er dejligt at få det ud, og det bliver også dejligt at komme på arbejde i morgen igen, og så kunne sige, at det er sådan, det er. Og så glæder jeg mig bare til at komme i gang. Altså, det kan ikke gå hurtigt nok.